Det er blevet den tid på ugen, hvor vi skal snakke en masse transfer Så i hvert fald en masse transfer-rygter, som er sket i den forgangne uge Og øh, jeg har fundet en rygte, som nok godt kunne have ændret meget af det fodbold, vi kender i dag I hvert fald mange, meget af det dominans, der har været i de seneste par år Så øh, glæder jeg glæder mig til at høre om det Velkommen til Transfer Torsdag Nu er det Transfer Torsdag igen Transfer Torsdag Toaster, Husk selvfølgelig, at I stadig kan nå at købe vores mundbind. Trælads mundbind med fodboldjordene logo i nice camo. Tre en nice kammer. Trælads 1 på 75, køber du to eller flere, så er der 20% på hele ordren. Så hvis ikke du selv skal bruge to eller flere, så øh, samle et par venner, og så køb nogle sammen. Så sparer I også penge på fragten, fordi I skal dele den ud. Men øh, i hvert fald ind på fodboldjordene.dk og Tjek det ud. Det vil gøre os rigtig, rigtig glade. Men jeg tænker altså bare, at vi skal i gang med det første rygte. Det første rygte, vi skal have gang i, det er med en spiller, som øh, spiller i City. Det er normalvis ikke en klub, jeg er super glad for, og kan lide så mange spillere i. Men ham, ham kan jeg faktisk ret godt lide. Han har domineret Premier League i øh, en del år efterhånden. Og det er selvfølgelig Aguero, angriberen for Manchester City. Han har kontaktudløb med City til sommer, og det betyder altså også, at han kan forhandle kvitt og frit med andre klubber. Det må ikke være engelske klubber, men ellers så kan han altså forhandle kvitt og frit med andre klubber. Og der er altså to klubber, der skulle stå øverst på hans liste, det er bare i hvert fald ifølge flere medier. Og det ene er altså FC Barcelona, som vil forsøge at prøve at hente Aguero til klubben, og så ligesom lave sådan en argentinsk klink mellem Messi og Aguero. Og øh, det er jeg først læste det, tænkte jeg, ja, hvorfor? Man har lige skilt sig af med Luis Suarez og ikke fordi jeg siger, Suarez og Aguero er samme type, men de er begge to ikke unge, de skal begge to have en del knaster, øh, og det vil simpelthen ikke give mening for mig, hvis FC Barcelona de, øh, prøver prøvede at hente Aguero. Jeg er med på, at Messi højst sandsynligt skifter, og der er i hvert fald masser af rygter om, han skifter væk, og så vil det, det vil give endnu mindre mening. Så jeg tror gerne, Barcelona vil have ham på fri men jeg tror ikke, det bliver aktuelt, fordi han kommer til at være for dyr. Og hvis, lad os sige, at Barcelona endelig går med til at betale hans løn, så kan det simpelthen ikke mening for mig, for så kommer man lige så godt have betalt, beholdt, uh, Luis Suarez. Men den uh, anden klub, han bliver ryddet til, det er simpelthen PSG. Og uh, der er det jo Pochettino, som er uh, kommet godt i gang dernede. De vandt i går deres første mesterskab. De vandt uh, den franske Superkup Og han har ligesom fået den start, han, øh, han nok havde, havde håbet på, og øh, han vil altså hente Aguero ned til Paris. Den kunne jeg mere se for mig. De virker som om, at de har en del flere penge. De øh, har haft Cavani førhen, de har haft Zlatan førhen, de har øh, Icardi nu her. Øh, han skruede godt nok i går, men er han den rigtige mand for dem? Det ved jeg ikke, om han er. Øh, så jeg kunne faktisk godt forestille mig, at Aguero han skifter til PSG. Øh, Sådan lige bare Det ville jeg synes var et ret fint match, og... Han har stadig et niveau til at dominere den franske liga et par år endnu. Det, det er ret sikker på, hvis han selvfølgelig kan holde sig skadesfri. Det har han ikke været så heldig med det seneste tid i Premier League. Nu skal vi snakke lidt om Mbappé og hans fremtid, fordi det er noget, vi har snakket om en del gange efterhånden, men jeg synes alligevel, at den her drejning den er ret spændende, fordi ifølge det spanske medie AS, så skulle Real Madrid altså være interesseret i at sælge seks spillere for at få råd til Mbappé. Det skulle være blandt andet Isco, Marcelo, Ceballos og Gareth Bale, som... Man må gå ud fra alle sammen er nogle forholdsvis løntunge gutter, og øh, det er nok ikke så mange sådan, transferkroner, de kan få for ham, men, for dem for den sags skyld, men det er øh, altså nogen, som skal have en del løn, som godt kunne, godt kunne sørge for, at man kunne få råd til en, en Mbappé. Jeg kunne godt forestille mig, at hvis Mbappé skulle væk fra PSG, hvilket jeg håber, fordi jeg er ikke super fan af fransk fodbold og ikke rigtig PSG. Jeg synes, det er sådan lidt en øh, PSG-liga. Øh, der vil jeg heller ikke have, at Eriksen skal skifte ned blandt andet. Men hvis ligesom det, det skulle ske, så kan jeg godt forestille mig, hvor pænt bliver den dyreste fodboldspiller, der nogensinde har været. Og øh, det kræver altså, at Real Madrid de har en, en masse lønkroner klar til at, at give til ham, og specielt også i transfersummen. Jeg, jeg er ret sikker på, at, at, at hans trøjesal nok skal give en del af pengene ind igen, men nok ikke det hele. Øhm, så jeg synes, det er spændende at se, hvad der sker med vores fremtid. Og jeg er ret sikker på, at hvis han vil kores til at være verdens bedste fodboldspiller, så skal han altså væk fra PSG og Frankrig. Fordi det tror jeg altså ikke, man bliver i den liga. Så spændende at se, hvad der sker med, med Mbappé, og øh, om han får lov til at komme væk fra PSG på noget tidspunkt, eller om man bare tænker sig at blive i det er franske, som man, som han kender. Så skal vi også altså snakke om en tidligere Superliga-spiller, nærmere betegnet en tidligere Midtjylland-spiller. Det er nemlig Paul Unoraccio, som blev solgt fra Midtjylland til Genk, og dernede, der har han altså gjort det helt fantastisk. Indtil videre i denne sæson, der har han spillet 19 kampe i ligaen og scoret 19 mål. Det er sgu meget godt for en angriber. og øh, hvis det ikke var nok, så er han altså også her i de forgangne dage blevet kåret til at være den tredje bedste spiller i hele den belgiske liga. Og øh, det har altså fået andre større klubber til at, at kigge mod Genk og Paulo Norte, og øh, det skulle altså være Lyon, som er interesseret i ham. De har lige sendt Musa Dembélé til Atletico Madrid på en lejeaftale med, med en købsoption, som mundt ikke han bliver permanent Atletico Madrid-spiller. Og øh, så skulle Lyon altså være interesseret i... Øh, og, hente hente Paul rigtig Rygterne går på, at det højst sandsynligt bliver en lejeaftale til at på indtil sommer, og så køber man ham altså fast til den tid. Så jeg øh, synes, jeg er spændende. Øh, igen, når, det ikke er danske spillere, så synes jeg, det er spændende, når det er spillere, der har været i Superligaen, og ligesom se, hvor langt du de kan komme. Og et skifte fra Midtjylland til Genk til Lyon, det, det kan noget. Det synes jeg kan noget. Så øh, big up. Det, det, var fandme, det, det, det er nogle nice rygter, jeg synes jeg. Og husk selvfølgelig venner, hvis I kan lide, hvad vi laver herinde, så husk selvfølgelig at like videoen, subscribe, hvis I ikke allerede gør det. Det betyder så meget for os, hvis I, hvis I gider at gøre det. Og så selvfølgelig også tjek vores Instagram ud, der kommer en masse spændende ting op hele tiden derinde. Så ind og tjek den ud, hvis I ikke allerede gør det. Men, jeg tænker altså bare, at vi skal hoppe direkte videre til det sidste rygte, den sidste snak, fordi den er den, det er den, der lidt har kunne ændre alt, hvis det er, det er sket Det er et tidligere rygte, det er sket for mange år siden, men det er altså en udtalelse, som først lige er kommet frem nu. Fordi den tidligere FC Barcelona-præsident, Juan Laporta, jeg tror, det er sådan, man udtaler det, han øh, er i gang med at stille op til det her præsidentvalg, som er nede i Barcelona igen. Og øh, der er han altså kommet med en, en spændende udtalelse fra, øh, fra en del år tilbage. Fordi tilbage i 2003, hvor... Øh, Cristiano Ronaldo han skiftede fra Sporting Lisbon til Manchester United Der blev FC Barcelona altså også tilbudt ham Og øh, der sagde de pænt nej tak fordi på det andet tidspunkt Der øh, var de i gang med at forhandle med Ronaldinho Slash de havde Ronaldinho Og øh, de manglede altså ikke synes han og synes klubben En spiller der kunne spille mere bredt øh, De ville gerne have en spiller der kunne spille mere central Så man hentede Ronaldinho Og øh, han har altså udtalt det her en af hans agenter sagde, at de havde en spiller, som de var ved at sælge til Manchester United for 19 millioner euro. Og de gerne ville sælge, selvom ham til os for 17 millioner euro. Men på det tidspunkt havde vi allerede investeret i Ronaldinho. Og Cristiano han spillede lidt mere ud på kanten, end, end vi rent, rent, faktisk havde brug for. Vi tænkte derfor, at vi var dækket ind og sagde nej. Og det fortryder jeg ikke. Og, lige den sidste del, det forstår jeg altså ikke helt. Det, det fortryder jeg ikke. Altså, prøv lige at overveje, hvis Messi og Ronaldo havde spillet sammen det havde, det har ændret alt. Så altså, det er jo ikke sikkert, at de var nogle af dem blevet sådan, lige så store stjerner, som de havde været i dag. Men jeg synes, det er vildt, at han siger, at han ikke fortryder, at man har hentet Ronaldo for 17 millioner euro. Altså, det, det, det forstår jeg slet ikke. Øh, og man siger det her for at, at prøve at vinde nogle stemmer øh, for Barcelona-fansene, eller hvem der nu engang skal stemme, det har jeg ikke engang styr på. Øh, det ved jeg ikke. Men altså, prøv at skrive noget i kommentarfeltet, venner. Havde vi lige have fortrudt, hvis I ikke hentede Ronaldo for 17 millioner euro, øh, altså før han kom til United, den gang, gang han stadig var i Sporting, og så ligesom kunne have haft Messi og Ronaldo i samme klub. Jeg tænkte, jeg, jeg er helt mindblående, da jeg læste det her, det synes jeg er out of the world, hvis det, det, det kunne være sket, men øh, ja, i hvert fald venner, det var uh, umiddelbart alt for den her video. Husk at skrive en kommentar, hvad I tænker om det sidste her, og så uh, like og subscribe, hvis I ikke allerede gøre det. Vi ses på søndag. Kan I? Ja.